Jeg har lavet en faldskærmsraket med 2 heksehjuls, der siger bang. Dem har vi sat på oppe i toppen. Så har vi puttet i en flaske, og skal vi så se, hvad der sker. Fuck. Så. Okay, det var rimelig fedt. Prøv at se flasken. Det er Helt krøllet. Er den varm? Nej. Det gider ikke komme ud. Nå. Der kom det andet. Og vi kan ikke få den sidste ud. Bare helt på pause. Jeg har så bare lige med den samme flaske taget et heksehjulsbombe brag i. Det var det. Jeg har lige puttet heksehjulsbombe i en dåse. En til. Vi tager en til. Fylder den simpelthen op. En til. En til. Det var det. Så er jeg flere.